Vidste I, at de fleste massemordere er født i november? Oh my lord, the question. Det er blevet weekend, og jeg synes, jeg vil følge jeres to dage væk fra skolen med grin og glæde. Jeg gider ikke at stå her og se dum og grim ud, så jeg synes bare, vi skal starte. Den første, jeg vil tage hånd om, er Mathilde Bak. Selvom hun sikkert ikke vil lade mig tage hånden om hende, fordi hun er alt for travlt med hendes swagginess. Men jeg stiller nu om til Mathilde. Hey out there. Hello there, Miss Swaggy Pants. Fortæl os, hvad vi kan få ud af din blog. Tips til, hvordan I kan løbe. Altså ikke, hvordan I kan løbe. Det ved I ligesom godt selv, ikke? Ej, det gør jeg sgu ikke, for jeg er handicappet. Mathilde, hvad er du gang i? Vi var i gang med et interview. Vi døber dig hjørnet i faderens. Sønnens! Og i helgjørnens navn! Geers Corner! Så vil jeg fandme også navngive mit hjørne. Jeg døber dig, du basanga-knægt, i Angry Birds navn! Flemish! Lad os komme tilbage til sagen. Fortæl om dig selv. Mit yndlingsfarver, de er pink. Jeg kan ikke fordrage pink! Jeg var 12 år, da havde jeg min første brændert. Damn, jeg var 21, da jeg havde min første brændert. Enten har du alt for meget swag i dig, eller også er jeg bare totalt nederen. Jeg har ADHD. Den sygdom kender jeg stadig ikke noget til. Når jeg bliver sur, så smadrer jeg til sådan. Det skal du ikke være ked af, Mathilde, fordi når jeg også har en af de der dage, så bliver jeg fandme også sur. Og du bliver bare liggende. Da jeg var mindre, og vi skulle have idræt i skole, så gjorde jeg meget det, at jeg slog mig på næseryg. Så jeg fik blod i næse, så jeg ikke kunne være med. Sadistiske Mathilde. Da jeg var 7-10 år, tror jeg det var, der gik jeg til kirkekor. Udelukkende fordi, at når man havde sunget, så fik man en chokoladekiks. Når jeg er alene hjemme, så har jeg det meget med at løbe rigtig, altså spille nøgen rundt i hele huset. Jeg har altid så lidt tøj på som overhovedet muligt. Jeg afstammer fra cigøjnerne. Hvis du afstammer fra cigøjnerne, så kan du bare holde dig væk. Du rører ikke mine ting. Når jeg er på stranden, så er jeg stort set aldrig ude at bade. Jeg er 100% overbevist om, at grunden til vand, der saltet, det er på grund af hvalspærret. What? Det var alt, vi havde fra Mathilde. Lad os stille videre om til det næste. Hvad så, Jokey? Mit navn er Jok. Nå, er det sådan, det udtales? Oh, sorry. Hvad er dit talent så? Mit talent, det er at gøre sådan noget her. Det kan jeg sgu da også. You know what? Fuck you. Ja, det er nemlig rigtigt. Vær bange, dreng. Hvor tror du lige, du skal hen, var? Kan du så komme tilbage? Ja, det er det, man får, for at lægge sig ud med mig. Smut nu hellere hjem, Jok, inden du kommer mere galt til sted. Ja, okay. Jeg tror bare, vi gør det her kort og hopper videre til det næste. Vi har Maria i studiet. Hvad så, Maria? Maria, kan du høre os? Jeg mennesker. Åh, der var du! Maria, hvad er du ude efter? Jeg ved, hvordan jeg skal starte. Sig dog bare hej, i stedet for at stige på os på den måde! Du keder dig virkelig, gør du ikke? Ja. Kæft, hvor vi klikker godt, Maria! Hvad sker der, Maria? Jeg skal ind og se One Direction. Vil I se noget sødt? Ja, så kom med det. Det er faktisk ret sødt, den her kat. Lugter bare altid lort. Min kat er doven, fed og totalt ligeglad med mig. Hvad så, Missy? Hvad så? Missy? Oh. Kæft, hvor er det her altså kedeligt, Maria. Ah! Wow! Maria, kan du så bare sidde og foretage dig noget fornuftigt? Hej. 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 Maka? We are giving this 50 øre tur hjemløs. Hvad fanden kan de få ud af den? 5 cheeseburgers. 5 cheeseburgers? Hvor fanden handler du ind hen, Maka? Thank you very much. God bless you. Tag hjem og hygge dig på din computer i stedet for, Maria. Ja. Virker mit kamera sgu heller ikke. Så virk dog for helvede!